Mexico friend. Ah, oben friend again. Ja. Oh ja, så kom der filmer, det var nogle chancer. I kan se, og så får jeg København måske en lille chance. For I kan høre mig så godt, og at jeg ikke filmer på kampstart af, eller halvøj. Og så det er den, der bliver lagt langt. Nej, nu er Rasmus Falk skadet, siger de i hvert fald. Ligner det også? I kan se. Han græder på grund af, at han blev snydt lige i det private sted, som I kan se, og William og Mads Emil også. Og I kan se, der er en, der blev ramt lige i midt i løgposen, og det var gammel. Og Rasmus Bakker fik en røgpul, det har jeg sagt en gang med ham. I kan se. Så lige dømt af sejt. Og OB lavede lige verdens bedste takling, så det bliver til en chance. Og den var dejt nu. Med alle fans og alt det der. I kan se OB. Og den er det FCK, mener jeg. Skal se der. Og han bliver sparket og sparket væk og alt det der, og de vil
tidtrækker. Er du på FCK? Han trækker tid nu. Nu laver vi et mega langt indkast. Se, en bog bliver lige tom med FCK's målmandsvand, og så kaster... Ryge tomme!